Hej, drenge, piger. Velkommen tilbage. Og som I kan se, så har jeg stadigvæk tænkt mig at spille sammen med GJ Unormal. Vi spiller i hvert fald World Wars set. Det er helt sikkert. Så hvis I sidder behageligt, det gør jeg også. Jeg håber, I er klar. Værsgo, Martin. Ikke efter app. Synes du efter at jeg hæber mig? Bagefter hvad? Oh wow! Tænk der rent faktisk kommer en spiller ind. What the heck? Ja, jeg er faktisk næsten ligeglad hvor høj personen er. Og hovedsendt er faktisk bombet en ind. Nå? Oh wow. That was a big surprise. Nu ved jeg allerede hvad introen skal hedde. Og det vil jeg da ikke sige. Så super lækkert. Nå, lad os se, hvor godt det egentlig går. Ja. Det er du sandsynlighed chance for. Excuse me. All right. Let's see. We're investigating. Please stay in your cabin. Ja, jeg kunne godt se, at der var langt noget der. Ja, jeg kan godt se det. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde dig igen. Der stod nemlig, at spilleren røg ud for det der playing. Gotcha! Kom du ind igen? Super lækkert. Skal jeg... Ja, jeg venter på dig her. Jeg går ikke fremad. Just in case. Okay. Keep your eyes peeled, something's off. That's right. Nothing in here, så skulle du gerne være med. Super. Jeg har ikke rykket mig super langt frem. Ja, jeg har ikke rykket mig super langt fremad nemlig. Så. Super. Skal gerne være sådan, du er med jo. Hey. Og der er en jumper. Der. Gotcha. Jeg skal lige få tjekket områderne her. Kunne jo være der var et eller andet. Hvis du tjekker gangen, så tjekker jeg hernede.
Vi giver plan C for C-våben. Jeg tænker den anden gang herover. Kunne være jeg... Super. Jeg tjekker herinde. Kunne være jeg fandt et eller andet her. Og shotgun, vil du have den? Ja. Så venter jeg lige her på dig. Jamen det er jo også det jeg også tænkte. Hvis du ikke vil have den, så kunne jeg godt have snuppet den. Jeg har et virkelig dårligt maskingevær. Der er en hopper her et eller andet sted. Gotcha. Den der gang mener jeg har tjekket. Ja, det mener jeg. Perfekt. Jeg trykker. Ligger der noget her? Nej, jeg kan i hvert fald lige snuppe lidt ammo. Der var ikke mere her, vel? Super. Smutter du hen og trykker? Udmærket, jeg tjekker herom. Ja. Der er energi garanteret til dig. Jeg fandt et sindssygt godt våben. Wow. Den er okay, den der. Ja, jeg tager nemlig også lige sådan en sniffer. Der var ekstra. Good to know. Okay, der er ikke mere her. Are you ready? Super. Tjekker lige hjørnerne her. Nothing here. Alright, nu begynder de sjove. Hvad fandt du? Okay, jeg har den der, hvor det er med den der med rundt magasin lige så. Den er også god. Husk at snup. Bare lige for en sikkerheds skyld. Du har fuld, eller hvad? Nu har du. Klar? They should be ready for me. Oh, sorry. Forhåbentlig så er der healing her. Tjek den der. Der er garanteret noget der i. Super. Ja, super lækkert. Jeg snupper den her. Jeg prøver at holde skansen. If I can, of course. Så de ikke kommer op til os. Kontrolpanel, ja, sørg du for det, eller hvad? Super, så prøver jeg at sørge for, at de ikke kommer op til dig. Super lækkert. Ja, du ved hvor.
Alright! Stood time! Woo! I stood in a Stockholm! Up ahead! All gates sealed! Secure the room before we move on! Jeg er på vej over til klikkeren! No more screamer! There we go! Fix skrigeren! Kom her, jeg kommer! Hack and slash! I think it's clear! Let's go! It's clear? No! No, it's not! Gå lige over på den anden side, så kan det være, det er nemmere at få nakket dem. Bring them on! There we go! Oh, wow, de... Oh, der er en hopper helt andet sted her. Der! Oh, nice! Åh, de gik dæmme godt. Gør ikke noget. Jeg skal se, hvad var der? Der er Henning. Nå, jeg skal i hvert fald tilbage og lige hente ammunition. Perfekt. Det har jeg ikke nemlig. Jeg vil lige have lov til at reload. There we go. Så snupper jeg lige den her. Just in case. Du har ikke fundet nogen bomber, har du? Jeg prøver lige at tage en kigger her. Nej, ikke endnu. Ja. Det må du meget gerne, det er fordi jeg lige ved at... Jeg er ved at undersøge for at se. Fordi der er nogle gange, der ligger bomber her nemlig. Nej, der var ikke noget. Okay. Jeg er på vej. Wow, der kommer mange. Oh my god. Oh my god, jeg bliver smækket nu. Fordi jeg var i fuld gang med lige at få kigget. Nå, så var det da godt, jeg havde gemt det her energi. Udmærket. Jeg tjekker herop. Desværre så fandt jeg ingen bomber. Og I har vist smadret, hvad der var her. Ja, det er ikke særlig svært. Nej, han havde ingen bomber på sig. Udmærket. Det er nemlig kun nogle gange nemlig C4 sprængstof, man finder. Det er ikke hver eneste gang. Der er derfor i hvert fald et par del styks her. Nice. Kommer, jeg kommer, hold ud. Super. Jeg går efter skrigeren. Jeg kommer.
Åh, fucking store fyr. Super lækkert. Åh, oh, wow, ingen hopper. Perfekt. Skal lige have reloadet. Sådan der. Det der gule, det er, at der er to forskellige veje her til, nemlig. Nå, skulle vi ikke bare løbe, hvis vi kan? Fordi jeg ved, der kan komme så mange her, nemlig. Og vi er nemlig over halvvejs. Det screamer. Ja, jeg prøver at gå efter, det screamer. Ah, goddammit. Kunne jeg se? Det er okay. Der vi går. Wow, my goodness. That screamer needs to die. They should be ready for me. Jeg fik ham fandme. Fandme. Så mange zombier. Hvor jeg er. Super. Oh my god, store fyr. No. Gotcha. Fik ham. Ej, jeg skal ikke tage den der. Det gider jeg godt nok ikke til. Selvom jeg ved, at jeg får lidt ekstra. Lidt ekstra point. Nej. Lød som om der var nogen bag mig. Oh my god, jeg er ved at løbe fuldstændig tør for store skud. Sorry. There we go. Jeg er sikker på, at det hele er reloadet. Ja, jeg ved allerede, hvor den her skal være henne. Right here. 10.000 volts ready for action. Chill til, hvis du finder noget energi. Hvor er der? Tjekker lige herovre. Please være energi. Please være energi. Det var energi. Nice. Another pistol. Ja, jeg har stort set kun set to, faktisk. Ellers er der ikke så meget mere. Jo, der er et rigtig godt maskingevær der. En af de bedre, faktisk. Are you seriously? Jeg tjekker lige herinde. Der screamer. Ja, jeg prøver at gå efter det screamer. Ellers så bliver det bare ved med at komme, nemlig. Der vi går. Som han sagde, no more screamer now. Se, kan jeg ikke komme herop? Jo,
Der var ikke mere. Yep, I am definitely ready. Er du klar? Super. I'm gonna do it. Gå lige op og lige snupper lidt ekstra ammunition, når jeg nu er her. Nå, lad os se, hvor kommer de fra. De kommer enten derover, eller så kommer de derover. Yep, de kommer herover. My pistol. Oh my god, en hopper et eller andet sted her. De kommer herover fra. Super lækkert. Wow. Oh my god, de er også bærest. Reloading. Woo. Woo. They should be ready for me. Wow. Gør ikke noget. En der brug for os energi. Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind! Der vi går. Ja. Jeg skal lige have ammunition. Er du ikke med? Okay. Lad os lige se, om jeg kan finde dig så. Fordi oppe ved mig kan jeg se, at du stadigvæk er her, nemlig. Der. Sådan der. Så langt, så godt. Oh my Jesus Christ. Lad mig lige komme herop, så jeg er sikker på, at jeg ikke løber tør. Oh nej, the goddamn screamer. Der vi går. Are you serious? Jeg har ellers sendt til dig. Og lige nu kan jeg i hvert fald ikke sende til dig, fordi der er virkelig mange zombier der, hvor jeg er. I'm back up, back up. Prøv at se, om jeg kan sende til dig. Selvom jeg nok dør. Men ja, sådan er det jo. Der vi går. Nu har jeg i hvert fald prøvet at sende til dig. Du kan stadigvæk ikke komme ind.
haft det irriterende, men seriøst. Hvad er det for noget? Det er sgu da irriterende, seriøst. Det var sgu da utroligt, der er så mange her. Du går det nemlig, tror jeg. Wow. Du er kommet ind nu. Oh my god, jeg løber fuldstændig tør for skud nu. Prøv lige at se, om jeg kan sende til dig. Oh nej, du slæg på. What the heck? Oh! Alright! Okay, det gik ikke som planlagt. Ja. Jeg vender derfor i hvert fald tilbage til jer. Jeg siger nok selvfølgelig et lille jump herfra, og så selvfølgelig forhåbentlig til omkring slutningen af dertil, hvor han desværre røg ud. Og så forhåbentlig kryds fingre på, at det så forhåbentlig ikke sker igen. Men lad os lige se, hvor meget jeg fik. Gik faktisk fint. Okay, bye, for now of course.